Halløj, sikker du godinde, og velkommen til mit arbejde, Tonskjold. Og i dag, der skal vi spille noget Clone Drone in the Danger Zone. Og grunden til det, det er fordi, at Clone Drone, det er så et spil, jeg engang imellem kan sætte mig ned for at have det sådan lidt sjovt med. Og jeg tænker lidt, i dag, så skal vi prøve noget, vi ikke har prøvet før. Eller næsten ikke prøvet før. Fordi det er sådan, vi skal prøve noget single player i dag, og vi skal prøve noget story mode. Det er nemlig sådan, jeg har klaret story mode før, men det er sådan et år siden, eller sådan noget, mere end et år siden, og jeg tænker lidt, vi skal prøve at klare story mode på Insane, ja. Så hvis I gerne vil se det, så, ja, så smid vi nu et like, så kunne det være, at jeg lavede noget mere story mode. Men udover det, gutter og gutter, velkommen til. Til dem, der ikke kender det her Clone Drone, så går det ud på, at man sådan skal være alt muligt, sådan slå robotter i stykker og alt muligt. Ja, så lad os bare se at komme i gang. Så lad os se at komme i gang her. Alfredo Davila. Hot pink, ja, police assistant. Det er sådan, at vi skal slå nogle robotter i sådan i hjel og alt muligt. Og jeg ved ikke rigtig sådan, hvor svært det er på Insane. Men vi har i hvert fald taget det på Insane. Og vi har sådan taget story mode 1, tror jeg. Og der er sådan, der er 3 chapters i det her. Og chapter 3 er vist meget anderledes fra chapter 1 og 2. Og det vil sige, når vi engang når til chapter 3, eller episode 3, eller hvad det hedder, ikke også? Så bliver det altså rimelig meget anderledes. Lad os lige se her. Jeg tænker lidt, at vi sådan, vi skal jo tænke på det ret hardcore. På block arrows, tror jeg, vi skal bruge, fordi jeg tænker hurtigt, der kommer nogle pil. Man kan ikke se, hvor mange levels. Nej, okay. Men jeg kan meget godt lide, hvor sådan robotten politiassistent. Okay, så okay, Insane. Det skal jeg da love dig for. Der er totalt Insane fra starten af allerede. Det kan jeg godt se. Na-na-na-na. Oh boy. Flamber lige den der. Oh boy. Nej. Okay, så det er Insane. Yes, det her Insane her, det skal nok blive rigtig nice. Okay, så vi er en judge. Vi er simpelthen sådan en dommer, kan man kalde det. Ja, som dømmer andre, som ikke gjort noget, de ikke må. Okay, lad os se her. Kan vi lige få den i et hug? Næ. Men jeg skal love dig for, at det er en scene, mand. Allerede level 2, så er vi sådan totalt. Allerede level 1, mener jeg. Researcher. Okay, så linguistics. Yes, det er 100. Okay. Men det meste er, vi er sådan en researcher. Ja, og vi er en mandy sådan pink. Mega fedt. Go, ja, kom så med, du kan gøre det. Boy. Næ. Er I klar? 3, 2, 1. Røgh! No. Næh. Kom der, hvad ved du? Så viser du katten, man. Skal have en småkage? Småkage, man. Tag det ind. men altså, ja, det er ligesom forventet, det kan jeg love dig for. Okay, lad os se her. Upgrade til level 2, Vi ved, der kommer de der svære robotter. Og jeg tænker lidt, hvis vi nu tager fordi så kan vi ligesom skyde de der robotter, som vi ikke rigtig kan nakke. De der sådan nogle raptors og sådan noget. Det tænker jeg, det skal vi da prøve. Okay, vi er klar. Vi er så klar. Så kom ind, mand. Hvad ved du? Nej! Boy. Næ. Oh boy. Jeg vil ikke. Det der kunne være så vanvittigt tæt på, mand. Oh boy. Gå væk. Jeg vil ikke. Hvorfor skal det være så svært allerede nu? Nej, okay, kan de der sådan na. Okay, så jeg er ret så bange. Det kan I godt sådan se, ikke også? Jeg er ret så bange for at ligesom dør allerede nu. Jeg vil helst ikke dø. Na. Gå nu væk. Hvorfor skal det være så svært? Nej. Det er den værste idé, jeg har fået nogensinde. Nogensinde, siger jeg bare. Kom nu, vi gør det her. Vito, du kan gøre det, mand. Du kan så bare gøre det. Så vores taktik nu, tænker jeg lidt, er vi skal sørge for, at de der raptors ikke kommer tæt på os. Det er i hvert fald taktik.
Er det der bare sådan en slåbot, vi kan slå til? Jeg tænker... hvad skal vi vælge? Altså, vi har prøvet Boo. Boo gik ikke så færdig godt. Vi brugte ikke Boo til noget som helst. Vi kunne prøve... energikapacitet, ja. Det gør så, at vi kan booste os fremad mere. Ja, lad os gøre det. Lad os 100 bygge gøre det. Jeg er så klar. Kom an, fist og løgsovsen. Okay, lad os se her. Okay, så der er to raptors der. Det er der, de lader lava nogen komme fra. Jeg tænkte lige, hvor kom de der lava mennesker fra? Så kom de simpelthen der. Nej, gå væk. Det er simpelthen ubehøvligt, det der. Har du nogensinde brugt ind i andres hjem for at flambere mig? Nej, det tænker jeg nok. Lad være. Så lad det være. Så lad det være, siger jeg til dig. Bæm, lad være. Bæm. Man skal ligesom bruge dem her. Til ens fordel. Vi har fået den ene. Vi fik den anden. Lad os se her. Hvad skal vi så vælge nu? Jeg tænker lidt. Kan vælge armor i det her? Det tror jeg ikke, man kan. Nej, man kan ikke vælge armor. Grunden til, at man ikke kan det. Man kan normalt vælge noget armor, det som de også er på. Og grunden til, at man nok ikke kan det, det er, at denne her story mode, den kom ud før armor, det blev implementeret i spillet. Så jeg tror, det er derfor. Vi gør det. Vi kan så meget gøre det. Hvad er der her? Okay. Nej. Jeg kommer til at sige så mange mærkelige lyde i dette episode, mand. Men hvad skal der ske for, der lige er sådan en her? Og to, der er to. Der er ikke en. Der er to. Der er to. Der er to, Torben. En, det er simpelthen ikke nok. Der er simpelthen to. Kom der. Ja. Men vi kan heldigvis bruge det der boost til siden hele tiden. Hvis nu kommer lidt for tæt på den. Kom nu. Nej, hvad skal jeg skrige? No. Okay. Vi har en klon til. Jeg skulle slet ikke til at græde ind i der. Det kan jeg da godt love for. Det skulle jeg da ikke. Okay. Så vi har den her klon her. Men vi skulle lidt have block arrows. Det her også. Det går langt fra. Det går langt fra godt. Okay, så vi skal lige huske på det. Block arrows på lige... Ja, tak. Block arrows på nummer 3 runde, tror jeg det var. Boost på nummer 2 runde. Nej. Så holder vi. Ja, lige præcis. Det var så planlagt, det der. Der var faktisk ikke noget, der var mere planlagt end det der. Nej, okay. Det er fint. Vi er en spiller. Det er det, vi er. Vi er sådan en total fidget spiller. Det kan jeg da godt love for, det er vi det. Okay. Total insane, det kan jeg da love dig for, det er, man. Total insane, jo. Hvad skal jeg se her? Ja. Okay, nakket. Nemt. Okay. Så første runde er rimelig nemt. Så jeg tænker, her i den næste runde, så skal vi have... det må være noget eller... noget eller energi. Og så i næste runde, så var jeg block arrows. Og så i næste runde igen, så er jeg sikkert det der med total flammekaster mode. Ja, 100 p, det er det altså. Hvorfor skulle det ikke? Okay. Vi er klar. Gå væk. Der er ikke nogen, der er inviteret. Jeg gider ikke godt lade være, men det er altså. Ubehøvlet, siger jeg til. Kom af jer i dit hjem og flamberer dig. Nej, det kan jeg da nu, derfor jeg ikke gør. Ved du hvorfor? Det er fordi det er Det er simpelthen ubehøvlet, siger jeg til jer. Hvorfor skal jeg altså lige løbe væk fra den der hele tiden? Sådan der. Dø nu, mand. Okay. Næste runde bliver rimelig svær. Og grunden til, at den gør det, det er, at vi har et ben. Vi har et ben. Vi har et ben.
og block arrows, ja. Og så må vi se, om vi kan klare den her bane her med et ben. Jeg tror det ikke. Og næste gang, så er vi nødt til at vælge en klon, fordi vi klarer ikke to runder i hvert fald med et ben. Det kan jeg da godt love dig for, det gør vi ikke. Okay, så lad os se her, ja. Ja, jeg hopper bare lidt rundt. Det værste er ikke også. Der er dem der. Nej. Det er en scene mode, ikke også? Jeg havde ikke troet, at det ville være så svært. Lad mig sige sådan. Jeg troede lidt, jeg havde sådan en fordel ved at spille spillet før. Men nej, når du ikke har spillet spillet sådan i 100 år, det er bare sådan... Jamen, det er forfærdeligt. Ja. Det er så forfærdeligt. No. Okay, lad os se her. Rundt 2, det var hvad? Det mener jeg var energi. Ja. Rund 2, det kunne vi egentlig også vælge at bruge noget andet end energi på. Men lad os bare bruge det på energi. Okay, så ser jeg. Jeg vil ikke jagte det sådan. Oh boy. Jeg blev svejset. Jeg blev totalt svejset der, mand. Jeg vil ikke. Oh boy. Okay, vi gør det. We can do this. Nej. Okay. Yes. Okay. Ja. Okay. Bravo. Det må jeg sige sådan. Det var perfekt det der. nej. Hvad skal der ske? Flight engineer. Jeg kan love dig for. Så nu er vi flyingeniør. Jeg kan love dig for, at en flyingeniør kan alle mulige tricks. Det, prøv bare lige at se her. Er I klar? 3, 2, 1. Nej. Okay. Så mange tricks kan... Jeg vil faktisk heller ikke være flyingeniør. Det kan... Dekoratør, jeg kan love dig for, dekoratør, ikke også? Det er simpelthen lykkevejen til at vinde. Siger du bare? Okay. Okay, vi gør det. Hvad ved du, mand? Så kom. Vi er totalt mindfarvede. Det er fordi, vi... Det ved jeg ikke. Der var ikke de andre farver. Alle andre farver var udsolgt. Så vi er ikke noget andet. Nej, der er ikke noget mere forfærdeligt end det her, mand. I kan se, jeg har vundet alt i spillet ud over det her med en scene, mand. Fordi det her, det er godt nok vanvittigt alligevel. Okay. Energi, ja. Okay. Det kunne også være, at vi skulle have valgt at købe med ekstra klon, og så bare droppe energien. Det er jo meget vel og meget. Det skal jeg ikke. Okay. Jeg havde helt glemt dem der. Okay. Nej. Gå nu væk. Jeg vil ikke. Jeg flyver bare lidt herhen af. Bliver om du bliver ramt. No. Nej, mit ben. Mit ben. Nej, jeg blev amputeret. Nu er vi en eller anden railway worker. Jamen, det er jo bare perfekt. Jo. Der er ikke noget bedre. I kan godt høre, jeg er mega sådan. Jeg troede i dag, så skulle være dagen, hvor vi klarede det her. Men det her, det er dagen, hvor vi får tæsk. På tæsk. Gå væk med dig, mand. Jeg gider det ikke. Gå væk. Kom nu. Fokus. Okay, vi har det. Vi gør det. Vi dør ikke fra nu af. Og gør vi så rage quit der. Sådan går det. Jeg rage quit. Vi gør det. Energi, ja. Det kunne også være, at vi skulle have valgt Firesword, men nej, jeg tænker, vi er okay. Okay, gør det. Go. Boy. Nu kommer de der to, ja. Der røg det ene ben. Der røg der endnu en råb. Brrrr, nej! Na.
Jeg vil ikke. Jeg vil ikke. Jeg rage quitter. Jeg vil ikke rage quit. Ikke nu. Ikke nu. Okay. Så der er 2, 3, 4. Oh, der er sådan. Der er 4 robotter tilbage. Gå nu væk. Altså, der er 3 med raptoren, ikke også? Nej, okay. Vi gør det. Sådan der, ja. Hvad ved du, man? Så fortæl mig, hvad du er. Du ved ikke noget, vel? Du ved ikke noget, vel? Hvad? Jeg skal vise dig, hvem det er, der bestemmer. Det er Torten, der gør det. Aha, aha. Okay, vi gør det. Vi kan så meget gøre det nu, man. Jeg tror på mig selv. Og så viser det bare en næste runde, ikke også? Så dør jeg. Og så er jeg bare sådan. Jeg har ikke lyst til mere. Okay. Block arrows. Ja, tak. Så lad os lige se her. I har bare med at holde mund, ikke også? Der er fokus nu. Der er fokus nu. De der to dommere, de skal bare holde til munden. Det kan jeg godt love jer for. Hej! Vi tager lige... vi tager lige over her, det håber jeg er okay. Nej! Det... Nej. Jeg rage quitter, hvis... Vi gør det. Den er det må gerne være sådan på siden. Det er jo bare mere, hvis den sådan... Gider ikke lade være med at omringe mig sådan der, mand! Så skal jeg vise jer, hvem der er, der bestemmer. En nede. Hvad ved I, mand? Så ved I, så kom. Vis, hvad I kan, mand. Ja, du nakkede din ven lige i hovedet, mand. Gjorde du? Ja, det kan jeg love dig for, du gjorde, mand. Sådan der. En nakket. Okay. Så vi skal have den der robot derovre nakket, fordi den kan i teorien være... Okay, den skyder ikke rigtig godt. Men den kan i teorien være rigtig, rigtig drabelig. Mhm. Hvad har... Okay, vi har et par stykker at gøre med, kan jeg se. Hvis nu nakker den her først, ikke også? Bare skyd lige på. Er det lidt højere, ikke også? Ja, det var flot. Ja, det var flot. Kom nu. Lidt højere, tak. Okay, så den er nakket det mindste. Hvad har vi så at gøre med? Så er der ikke nogen der. Okay. En til nakket. Hvad ved du, mand? Så vis, hvad du kan. Så brug den boot her. Du er så god, mand. Og nu er du færdig. Ses. Bye. Happy, om vi er klar nu, mand. Jeg orker ikke en runde mere. Eller runde og runde, ikke også? Jeg mener lidt mere, jeg orker ikke sådan at starte forfra igen. Nu er vi nået til bane 4, ikke også? Det kan godt være, det er ikke særlig meget, ikke også? Men alligevel, bane 4, jeg er fan. Jeg er mega fan. Okay, så jeg valgte at købe en klon der, fordi jeg tænker lidt, vi mangler vores venstre arm. Vi er ret tæt på at dø. Så jeg tænker, nej, hvad er det der? Nej. Okay. Så robotten, han er nede. Eller selve robot raptoren er nede i hvert fald. Bare gå på den der, det må du faktisk gerne. Jeg er ikke fan, når der er så mange. Det er jeg altså ikke fan af. Det er jeg altså ikke. Hvis lige husk på, de der, de er altså bueskytter i første omgang, så... Nej! Det er main menu, det kan jeg godt love jer for. Yes. Så det er... Gud, okay, det er jeg sikker lidt, at jeg lige skal evaluere, om jeg har lyst til at tage den her på insane mode. Jeg kan godt kalde det der lidt et rage quit. Ej, hvor det nedre, det der. Gud, okay, det er jeg tænker bare lidt, jeg vil slutte dagen til at sidde her, fordi... Jeg kan godt mærke, at jeg skal have trænet lidt til næste gang. Så hvis nu, at jeg får trænet en lille smule til næste gang, skal vi så ikke aftale, at hvis I kunne lide videoen, så må I meget gerne smide et like. Og så ud over det, så husk at smide en sød eller en konstruktiv kommentar. Og så skal vi lige hashtag ragequit i kommentarfeltet, fordi så er vi alle enige om, at jeg ragequitter, ikke også? Okay, det der, det var måske lidt af ragequit. Det der, i hvert fald lige tusind tak, at I har siddet med i dag. Det har været lidt frustrerende episode i dag, men sådan er det nu engang. Jeg har i hvert fald sige tak, at I er med. Mit navn er Tundskald, det var en stor fornøjelse. Og så ses vi næste gang. Hej, hej.